Velkommen tilbage til Entreprenøren. Vi er på vej på job, og det skal vi selvfølgelig glæde os til. Og klokken den er 5:05. Hvad dælen, jeg kan se, der kører en bag ved mig. Jeg så ham lige i spejlet. Det lignede simpelthen Johnny, det der. Vi må lige... Det er det dælen med, du. Hold da fast, mand. Nå, vi skal ind her. Og vi må hellere lige stoppe her, så vi kan få... Hvad så? Godmorgen, Johnny! Godmorgen! Og du er frisk af det hele? Ja, ja. Fedt, og bilen kører også? Ja, det gør den. Sådan, mand. Vi skal over og have åbnet porten, sådan der. Og så kan vi lige komme ind med vores lyser her. Tak skal du have, han har lys på knægten, mand. Jeg kan dårligt se en meter herom. Ej, og den her bil, den skal vaskes. Hold nu fast, mand, altså. Nå, jeg holder her. Vi får slukket og slukket for noget lys, sådan der, og hopper ud, og der parkerer han over. Fedt, mand. Nå, det var godt. Du kom til tiden, og det hele, det er perfekt, Johnny, det der. Ja, det kunne jo være sat i dag, jo. Nå, det var godt. Skal vi ikke lige komme ind på jobbet her? Eller kontoret, sådan der. Vi skulle lige tænde lidt lys også, sådan der. Så kan vi jo se noget, ikke? Hold fast, mand. Har du fået noget vand i hovedet? Du ligner en, der lige er væltet ud af kassen, dreng. Ja, jeg havde også lidt strengt. Nå, noget strengt? Hvorfor, hvorfor har du haft det strengt? Er det kommet tidligt i seng, eller hvad? Nu er det kun 17:45. Nå, okay. Nå, men nu er det fredag, og så er det snart weekend. Og så skal vi hjem og holde fri, kan jeg love dig. Der bliver ikke noget arbejde i weekenden her. Nå. Nå, vil du gerne arbejde, eller hvad? Nej. Nå, men jeg ved aldrig. Kan du ikke lige tage og sætte noget kaffe over, eller et eller andet? Jeg vil gerne have noget kaffe, nemlig. Så går jeg lige ind på hylden, fordi jeg skal lige finde noget papirværk herinde. Gud ved, hvor jeg har den mappe henne. Det kan jeg ikke huske. Er den herovre? Nå, den kan jeg ikke finde lige nu, men den finder jeg lige. Men ellers så... Johnny, han er ved at sætte noget kaffe over, kan jeg se. Det er jo perfekt. Og jeg skal lige i computeren her... Fordi jeg skal lige have læst en mail igennem, og ellers så fik jeg en opringning i går, om at jeg har jeg har fået noget træ, som jeg bare kan køre ned og hente, og det skal jeg egentlig ned og hente, og det er en af mine første jobs i dag nemlig, og så skal vi lige finde ud af, hvad ham Johnny Bassen der også, han også kan lave. Og han står lige der. Nå, Johnny Bassen. Kaffe. Kaffe, ja, det er dejligt med noget kaffe. Er den færdig eller hvad? Ja. Fedt. Så vi slupper lige efter noget kaffe i os her. Jeg skal ud og se på noget, eller ikke, jeg skal ikke ud og se på noget. Jeg skal ud og hente noget, nogle træstammer, som vi skal have ned til savværket, så vi kan få produceret noget mere dernede. Og så tænker jeg, at jeg ved, at vi har en masse af de der havesten, som vi skal have solgt. Om ikke det var noget for dig at køre ned og hente dem med kranen, og så køre ned og få solgt det. Det kan jeg da godt. Ja. Og så må du egentlig gerne lige kigge til, hvad hedder det, fabrikken dernede med de der jernsvælder der. Om, hvordan har vi ledet der lige så til dernede også? Det skal jeg nok. Og så kan vi jo sige, at vi kan mødes et eller andet tidspunkt. Ellers så må vi lige, så må jeg lige ringe til dig for at høre, hvor langt du er nået, eller et eller andet. Kan vi gøre det? Ja, det bliver, jeg ved ikke helt, hvad tid jeg bliver færdig med det der. Så har vi lidt tid at pakke kraven ud og alt det der. Selvfølgelig. Men jeg tror, står ikke den kranen, står den ikke herude? Den orange kranbil? Det tror jeg, den gør. Ja, jeg mener, du tog den hjem sidste gang. Ja, det mener jeg også, ja, fordi det er den anden lastbil, der holder nede i graven dernede, så... Hvad var det egentlig, at du sagde sidst, at du havde noget, du skulle fortælle mig? Fortæl dig? Har jeg sagt, at jeg havde noget at fortælle dig? Ja, det var et eller andet, du skulle fortælle mig. Angående hvad? Det ved jeg ikke. Du sagde bare, at du havde noget godt nyt at fortælle mig. Nå, det! Ja, ved du hvad, det... Ja, men du kan også godt huske, at jeg sagde efter weekenden, ikke også? Jo. Der kommer... Det får du at vide på mandag. Vil at mærke, at den unge mand møder til tiden. Ja, det tror jeg, du gør, fordi det plejer du at gøre jo. Ikke? Nej, ja. Ja, nu bliver han helt stum. Der er ikke sket noget, vel? Nej. Nå, fedt. Jeg tænker bare lige, hvordan der lastbil, den holder henne.
Nå, den holder vel derude. Skal vi gå og kigge, om den holder? Ej, der er ikke... Den holder der ikke... Holder den her om eller noget? Nå, jeg har det her også, nej. Nå, den holder helt ned i hjørnet, så ingen problemer ja. Dernede. Men ja. Men skal vi komme i gang? Så tager jeg lastbilen. Ja, så går jeg lige over og lukker døren over, og slukker lige lyset over. Ring? Vi ses. Vi snakkes ved, og du kalder bare på radioen, hvis der er et eller andet jo. Ring? Ja, nej. Det er super. Hej. Hej. Nå. Vi skal i gang. Og jeg synes, det er delt langt om at blive lyst til den gang her. Nå, vi skal lige have slukket lyset. Sådan der. Og så skal vi ud af døren. Det har vi her. Og vi skal lige have lukket den. Sådan der. Og så skal vi op til... så skal vi lige herop og have vores lastbil. Men det er jo med en kran med krab på. Tror jeg, det hedder. Det er vores manlastbil. Han har vi ikke været ude at køre endnu. Det skal vi også prøve, fordi vi skal ned og hente noget træ. Og det træ, det har jeg nemlig fået. Og det har jeg fået af kommunen. Fordi at de gider simpelthen ikke have det liggende mere. Så det skal jeg ned og hente. Vi hopper ind i den her og starter den. Og så skal jeg lige tilbage i sædet her, fordi jeg ved ikke, om det er ham Donnybæk, der er ude at køre den her før. Vi får må heller lige sende noget lys på også, tror jeg. Sådan der. Og så prøver vi at trille. Og så må vi jo se, hvordan der vil ledes med det der træ der. Om jeg kan finde ud af at få det op på den her kranbil her. Det håber jeg, jeg kan i hvert fald. Og hvordan var det nu? Var det ikke noget med, at venstre, det var den bedste vej, det tror jeg. Der kommer ikke nogen. Det er jo dejligt at møde på den her tid af morgenen, fordi så er der ikke så mange bilister på gaden. Det er jo skønt, kan man sige. Og jeg tror egentlig... Bare vi drejer til venstre her ned igen byen. Det kan vi lige så godt nu. Sådan der. Der var en enkelt bilist der. Vi skal lige over på det her, men det må vi heller lige gøre lidt forsigtigt. Sådan der. Og den der mail, jeg snakkede om, som jeg lige skulle ind og tjekke, det er fordi, at... kommunen de har endnu et job til mig. Men altså, jeg har sagt til dem, at jeg tager ikke noget job, før at jeg er færdig med det første job, som vi lige har i gang. Men de fik også at vide, at, at min gravmaskine lige er til service, og der går lige et par dage, før den er færdig. Og når vi så er færdige med at få gravet noget jord ud nede ved søen, jamen så... det er her, vi skal. Så kan vi begynde at snakke nyt job igen. Vi får lige drejet ind her. Og der skulle gerne ligge noget herom, hvor vi også var en... Vi var i et tidligere afsnit, var vi hernede nemlig. Der skulle laves noget til noget motorvejskørsel, men der var jo nogle mennesker. Sig mig engang. Det der, det var jo fyldt med maskiner og folk, der gik rundt hernede. Det var da noget mystisk, synes jeg. Jeg skal da lige ud og se en gang. Nu vil jeg lige bilen stå tæt med lidt lys her, så vi kan se noget her. Det var jo meningen, at der stod jo alt hernede med folk, og jeg ved ikke hvad. Hernede, der er ikke nogen. Det virker skummelt, det her, synes jeg. Der er tromt inde i huset her, og jeg ved ikke hvad. Det ligner nærmest en fængsel med de der trammer for vinduerne, altså. Hold nu fast, mand. Der er jo ingenting, for de er jo simpelthen bare forsvundet, eller hvad? Det må kommunen vide noget om, ja. Jo, det synes jeg var lyst, det der. Nå, vi skal op i lastbilen. Og vi skal lige have vendt rundt, fordi derovre bagved, nu kan I nok ikke se det, men der skal vi lige over hente noget træstammer. Og de sagde til mig, at de lå hernede nemlig. Og der er ingenting, der har været lavet hernede, eller noget som helst. Nå, vi må op her. Og se, derinde, der har vi det der, jeg tror, vi kan egentlig køre den her vej rundt. Så får vi da lige en tur ud af det her. Vi kører rundt om en gang her. Jeg synes, man sidder meget højt oppe i den her lastbil. Ja, det er måske bare mig. Ja, det finder vi nok ud af en dag, jo. Se, jeg bliver jo nødt til at køre lidt ind på græsset her, for så kan jeg jo ikke nå de der stammer der. Og hvis vi nu holder... jeg tror, vi kan jo egentlig bare køre den her vej, sådan her ned, og så kan vi holde hernede. Sådan der, og så skal vi lige have bakket, men...
Det tager vi simpelthen udefra. Fordi, ellers så kan jeg slet ikke se, hvad der er. Hvis vi nu lige holder her omkring. Sådan der. Ah, der må det være. Så tror jeg, vi skal have læsset de der stammer der. Og det bliver vi jo nødt til. Og så vil jeg hoppe ind i den der kran der og få gjort det. Og så må vi jo se, om det er noget, jeg kan finde ud af. Og hvordan var det lige, vi fik den her bandit ud her? Det kan jeg da ikke huske. Vi kan i hvert fald starte med at køre stølfødderne ud, og jeg ved faktisk ikke, om vi skal sidde og se det sådan her, fordi det kan måske godt være, det er lidt svært for folk at se. Men altså, nu skal vi lige køre ud den her. Så vi kan jo godt prøve sådan her først, og så kan vi jo se, om vi skal skifte kamera til der. Nu prøver vi lige at se, om vi kan få det her til at spille her. Vi skal lige have drejet den lidt, det gør vi der. Så skal vi have den der ud af, og så skal vi have den ned af også. Det her, det er jo ikke lige min stærke side i at prøve det her, men nu prøver vi. Og så må vi jo se, hvordan og hvorledes her, det er, at man lige får lukket de her. Og hvor mange kan vi have med op i gangen her? Og vi kan jo nok godt have to, i hvert fald kan jeg se. Ja, det her, det skal nok blive sjovt. Vi skal lige have drejet den her lidt sådan der, og vi trækker lige lidt ind af. Sådan der. Og vi skal lige have løftinger. Kan jeg se. Vi får lige drejet den. Det er ikke for meget. Kan den komme ned der? Det kan den ikke. Vi skal simpelthen have den her trukket længere tilbage, kan jeg se. Så tror jeg, den kan komme ned. Kan det ikke? Nej, det kan det ikke. Vi prøver bare igen. Så får den da bare lidt længere tilbage. Sådan der. Nu kan de komme ned, tror jeg. Sådan der, og så kan vi altid lige skøre den lidt ud på stien. Således, og så skal vi lige have åbnet for de der. Sådan der, op med den her. Se, det er altså en dum vinkel at sidde i, men det er måske det rigtige, det ved jeg ikke, det skal jeg ikke kunne sige om. Men jeg tror lige, vi gør sådan her, bare lige for at, så er det måske lidt nemmere for folk også at se. Vi får lige skudt den her ud af, og så skal vi lige dreje den her. Ned med trapperne her, og vi får dem sammen. Sådan. Og op. Og helt med den her. Og få lige trukket det hele lidt tilbage her. Det gynger lidt, men sådan er det. Og se, vi skal løbe. Vi skal øve lidt det her, men det skal nok gå. Det er Johnny, han er rigtig god til at styre sådan en her. Så kan han få lov til det her næste gang, tror jeg. Sådan der, og så åbner vi lige. Det gør vi der, og vi løfter op igen. Og så er det bare ud med kranen her. Men det er godt, vi får noget hvad hedder sådan noget? Noget træværk her. Det er jo dejligt, når det er gratis. Så kan vi sagtens bruge det. Det der, det var måske lidt fedt. Kunne vi ikke lige tage en mere? Tænker jeg lige sådan. Der er simpelthen noget galt med den der. Så prøver vi lige igen. Sådan der. Og lidt ned. Og så lukker vi. Og så skal den komme. Kom så. Så prøver vi lige, om den anden kan give sig der. Du må hellere lige få løftet op. Du må bare ikke håbe, at jeg tager over i den der. Eller hvad du bare ikke. Så vil det være mega kedeligt mærke. Jeg tror lige, den går. Sådan der. Den rører ned. Ja, ja, ja. Og så får vi lige åbnet igen. Sådan der. Men skal vi ikke bare lige aftale, at når jeg har fået lidt til dem her, så vender jeg tilbage. Så vi ses, når jeg har fået dem her lagt op. Velkommen tilbage. Jeg har fået læst mit brænde her. Eller stammer. Træstammer hedder det. Og det er jo dejligt. Kranen er pakket sammen. Støtfødderne er trækket op. Og jeg skal lige have lidt
et surhedsbånd her på. Fordi vi kan ikke have det her, det går for lag, når jeg skal ud og køre nemlig. Sådan der. Så er det blevet spændt fast, og så kan jeg komme ind i lastbilen her. Og så får vi startet den. Det er blevet så lyst, så vi kan egentlig godt få... jeg kan ikke ud over den der skrænt her. Vi får lige op her engang sådan her. Hvad hedder det? Vi behøver ikke køre på lyset på nu. Vi får trillet ned med det her. Vi må hellere lige køre det forsigtigt, tror jeg. Og så kan jeg jo egentlig se, der er kommet penge ind på kontoen. Der er også røget nogle penge, men det er klart, der er røget nogle penge ved, at jeg skal jo betale leje af den der lastbil der. Og jeg tror, at ham der Donnybassen, han er ved at få solgt noget havestilsnagt. Det er godt lignende i hvert fald. Det giver da meget godt, må man sige. Vi skal til højre her, og vi skal lige have noget sving på her, så skal vi lige se, om der kommer. Og der kommer lige en beton. Den må vi lige vente på. Hold. Sådan der, så kan vi komme ud, og jeg synes, vi ser det udefra den gang her. Sådan der. Og der er sindssygt, der bliver solgt noget. Der bliver solgt godt af de der havesten der. Det ser virkelig godt ud. 1,1 million og 44.000. Nej, den tæller igen. Sådan. Men vi skulle jo også lige betale nogle penge for den der lastbil, som jeg har lejet. Og vi er jo til at køre forsigtigt, fordi det er næsten lige før, der er overlæst på. Men ikke, ikke helt. Men vi triller ned til savværket, og så kan vi have læst det her. Og så må vi lige se mine egenskaber for den der kranstøring der. Jeg synes lige, jeg havde lidt problemer med, da jeg skulle læste nogen. Men det gik, og nu skal vi ned og kigge på det her. Og jeg tror, han er færdig med at sælge. Nu er jo 1.165.000. Det er dejligt. Men de penge, dem kan jeg hurtigt få brugt ved at få købt nogle flere maskiner, fordi det skal vi have. Og så er der jo nok noget, der siger mig, at jeg skal finde ud af noget med angående ham der Johnny, og så det, han skal have ud på mandag. Og vi skal også være færdige med det der endnu. Og jeg ved faktisk ikke, om ham der med... Jeg havde jo hyret en gut ind, der kunne servicere min gravmaskine. Og jeg ved jo faktisk ikke, om han er færdig. Det kunne være fedt, hvis han var færdig, fordi så kunne vi jo egentlig få gravet noget mere af det her jord væk derovrefra. Fordi vi skal også have vores penge fra kommunen, når vi er færdige med det. Det kunne være fedt. Ja, vi skal til venstre her. Herinde. Skal vi have læst det her af. Jeg ved ikke, om ham Johnny, han har fået kørt noget lime ud, som han skulle. Okay, hvad side skal jeg holde på her? Når jeg skal holde her, det er rigtigt, ja. Det er rigtigt. Vi planter bare den her lige her. Sådan der. Og så får jeg lige trykket støtfodret, og kranen kommer ud. Jeg har våd, og så kan jeg lige... det er så smidt. Det var ikke den der, jeg skulle trykke på. Det kan jeg ikke. Så gør vi lige sådan her i stedet for. Og så gør vi sådan her. Tror jeg nok, at det gjorde. Det gjorde jeg heller ikke. Sådan der gjorde jeg. Så var den der. Så kan vi hoppe ud. Og så kan vi lige være sikre på, at de der, de er gerne alle sammen. Det er jo alle sammen. Og vi skal jo lige have noget... De stammer lagt ind her, så den her fabrik kan fortsætte. Og... Jeg hopper ind i den her, og så må jeg lige prøve mine egenskaber for styringen af den her. Og det kunne være, at vi skulle se det herfra måske. Så kan det faktisk gøre det nemmere for mig måske. Vi får løftet den her lidt, og så skal vi lige have, hvad vej den der sådan der. Så kan vi sænke den lidt, og så kan vi lukke den. Og så skal vi have den løftet. Det fik vi kun en ud af det der, det var ikke mange. Men lad os få flyttet den her ud af. Og den her kan vi jo egentlig bare slippe her op fra, det sker der jo ikke noget. Vi sælger den der ved åben. Sådan der. Sådan der. Og så skal vi lige have den her ind også. Det gør vi der. Vi kunne også godt lige vende den her om. Det er måske lidt svært lige at finde en god kameravinkel for det her. Hvis vi tager den der, dykker ned, og så ser vi lige, om den her grab, den kan få løftet nogle af dem her. Det kunne den godt. Den kan tage en af gangen. Så skal vi lige have den der ud i gang. Så kan vi lige få den op, og den der vil bare falde ned, fordi det giver der ikke noget ved.
får lige den her, jeg tror lige det igen, og vi får lige drejet den der lidt den anden vej og ned. Det kunne være rart, hvis den lige kunne være heldig, at vi kunne få taget nogle flere med her. Sådan der, så fik vi to med, det var godt. Og ud med det der. Det er lige om at kende de forskellige ting her. Sådan der. Det skal nok gå af det her, det tror jeg helt bestemt. Så skal vi lige have den her ind. Nå, det var den der vej, sådan der. Og så lidt ned. Og så ser vi lige, hvor mange vi kan få fat i den gang her. Det var ikke mange, det var kun én, kan jeg se. Men det... Sådan er det bare. Det kan jeg da ikke lave stop på. Åbenbart. Og vi skal lige have den her løftet, sådan der. Og så er det godt på den her. Vi får lige tømt den ned igen der. Åh, oh, det var lige før jeg ikke var kommet langt ud. Hvis vi lige drejer en lille smule, og så ned med den her. Og der er et eller andet galt, jeg tror der er noget galt med den kran. Eller også er det fordi jeg kører dem for langt ned måske. Sådan der, der. Ja, se, nu fik jeg jo fat i den anden der. Det er noget værre møg det her. Det her, det er jeg simpelthen bare ikke verdensmester til, men det skal gøres, og delen, der kom en, vi kendte der, tror jeg, det var Johnny. Så er der andet der, vi får da lige føre noget mere af det her ned af, så. Og vi får lige drejet kameraet en gang til, sådan der. Og hvis du vil lige køre den derud, så kan det være, at vi kan få lidt mere end en med. Prøv lige at få den lukket igen, sådan der. Og så får vi løftet. Ja, tak. Så fik vi to med. Det var jo mega godt, det der. Og sådan ud med den her. Og ned. Sådan der. Og så skal vi lige have den lukket op. Så trækker jeg den her ind igen. Vi skal lige have den her ind. Sådan der. Og vi tager den lige ned en gang. Herovre. Så jeg lige skulle trække den her helt. Okay. Og så lige ud. Så kan vi måske komme ned og få, og vi skulle længere ud. Det gør vi bare. Det er svært at huske de her kombinationer på, hvad der gælder hvad. Men jeg håber det lykkes til sidst. Der kommer der færre og færre. Så hvad kommer ham Johnny der? Han er ved at køre line, altså hvad sker der? Han kører meget langsomt over. Det kan man jo bare sige. Men det er heller det, at en mand farer derudad med alt for meget fart på hele tiden. Det skal han da sådan set have hos for, hvis det er det, han gør det jo. Tilbage, og så skal vi have den der ned. Sådan der, og så skal vi lige se, at vi kan lukke rundt om lidt dammer. Vi tager bare lige en enkelt her. Det er godt, der sidder den der op, så jeg ikke havde ramt førerhuset. Der, og så skal vi lige ned med den her. Så skal vi lige få den der over måske. Så kan vi lige lukke lidt igen. Så fik vi lige to stykker med den gang. Det var perfekt det her. Nu begynder det at hjælpe lidt med, at vi får lidt træning i den her, tror jeg. Men det er delt også lang siden, jeg har kørt den her sidst. Nu skal jeg jo faktisk på, hvad jeg siger. Det er hurtigt galt det her, tror jeg. Ellers så kan vi, så må vi spørge ham, Donny der, om han kan... Han har været mistet til at køre sådan en her engang. Jeg kan ikke huske, man sagde, at han var god til at køre på en maskine her. Det kunne jeg godt forestille mig, han var. Ungdommen, de plejer at være gode til sådan nogle ting her. Og jeg lader mig fortælle. Men nu må vi jo lige se. Jo. Se, nu går det allerede galt igen. Det var den, jeg lige skulle have trukket i. Og så skal vi lige... Johnny, er der over radioen? Ja, kom ind, Johnny! Ja, jeg tror altså, at den her lastbil er gået i stykker. Er lastbilen gået i stykker? Den kan kun køre 15 km i timen. Nå. Gag, okay. Den gag. Jeg tror, at der er noget, der er gået i stykker på energiringen eller et eller andet. Okay. Hvor er du henne i verden? Jeg holder jo lige... Ja, du så mig jo, så har jeg taget og drejet til højre og længere oppe, og så... Jeg holder ude i vægten, det er jo...
Når du holder ud ved vægten. Ja, jeg tør ikke køre ud på vejen med det her, fordi jeg kører meget langsomt. Ja, det er da også voldsomt nu. Ja. Nå, jeg mangler lige at læse to stammer af her. Dem har jeg lige fået på herop. Så kan jeg lige komme ud til dig. Er det i orden? Jeps. Jeg er der lige om et splitsekund. Det er i orden, vi ses. Det gør vi. Hej. Nå, Johnny har problemer. Vi må ud og se, hvad han laver. Men nu var det jo så heldigt, at vi blev jo lige færdig med det her. Og den har fået de der ud og det hele, og alt er lagt over, og det er jo bare perfekt. Så nu kan vi lige få pakket den her sammen. Så ledes der. Og det klarer den jo fint, forhåbentlig, sådan der, ja. Og den skal gerne selv køre det hele ned og støtte benene op. Så fik vi lukket det hele sammen, så det fungerer her. Vi skal over til ham, Jollebassen. Han holder stille herovre. Det dur simpelthen ikke. Så vi drøner lige derovre i en fart. Og der var jo også hjernesvinder. Det sagde han ikke, han havde tømt dem. Det synes jeg, han sagde til. Det kan jeg ikke forstå, at han siger, han har tømt. Der er fyldt op igen, den kan jeg tænke. Nu må vi lige over se, om han har ødelagt den her nat i den øjeblik. Nå. For delen, jeg må heller lige holde længere. Sådan der. Ud og Hvad sker der her? Så var det punkteret, eller hvad, dreng? Nej. Det ser ud som om, det er punkteret. Men jeg er da i hvert fald knap med lime. Jamen, prøv nu at se de der fjeder derinde. De er jo knækket, eller et eller andet. Jeg kan godt se. Er der sindssygt, hvad? Nå, ja, undskyld, men det er altså også noget gammel møg, de der lastbiler der. De kan jo selvfølgelig ikke holde fast, men den er jo fuldstændig sunket ned, den er jo. Det var jo helt vildt. Kan du vi kan jo ikke hvor stærkt kan den køre, siger du? Den kører 15. 14-15, eller. Okay. Ja, det var voldsomt. Kan du ikke ved du hvad, jeg tror, hvis nu du løber over, og så tager den anden lastbil, der holder dig over, ikke? Så kan du køre hjem og hente en trækker med en hænger på os, sådan så vi kan bruge dem til at læse med i stedet for. Ja. Og så kan jeg se den store, eller jeg kan ikke se, han har ringet og sagt til mig jo, at han er færdig med at servicere den. Og den skal bare vaskes derovre, og så kan du transportere den over til jorden igen derovre jo. Det kan jeg gøre. Ja. Så finder jeg lige ud af, hvad vi skal gøre med det her gamle møg her. Ja. Ikke? Det er selvfølgelig ikke dit skyld. Det er jo altså, når fjederne de knækker, så kan der man jo ikke gøre noget ved det, kan man sige, ikke? Og lastbilens skyld. Ja. Og så vil jeg tage den lastbil her, og så vil jeg køre hjem i firmaet, og så kommer jeg så selvfølgelig tilbage. Og så skal vi også lige have transporteret noget kul, nemlig. Jeps. Ikke? Skal vi gøre det? Det gør vi da. Det er super. Og ja, det siger vi bare, John. Ring? Ja. Det er godt. Nå, vi skal op i den her lastbil, og Johnny han går der, og så får han lige styr på det der. Jeg kan ikke mere glemme, at han er knækket fjederne med den der. Nej, det er selvfølgelig ikke Johnny skyld, at fjederne er knækket. Det er bare en gammel lastbil, men sådan er det bare endnu en gang. Så går tingene i større, og ja, det, jeg ved godt, det er udgifter, men det er ikke noget, der ved. Nu skal jeg lige komme ud her, sådan der. Og det var jo dejligt, at han var færdig med at servicere vores gravmaskine. Men det har jo selvfølgelig også kostet lidt penge, så sådan er det bare. Det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Vi triller hjem, og så må jeg finde ud af, hvad jeg skal gøre med den her gamle lastbil der. Det kan jeg næsten ikke forestille mig, at det kan betale sig at lave den. Så skal vi simpelthen også til at bruge penge på noget andet. Det er jo simpelthen. Ja. Det er jo skruen ude inde det her, altså. Det koster penge, og det koster penge. Men heldigvis får vi da produceret nogle ting, og vi får det solgt. Så vi kommer vel fremad på et tidspunkt, kan man sige. Og så må vi jo finde ud af, hvad vi så skal gøre. Og vi bare skal investere i den der trækker, som jeg har leaset med
hænger på, eller hvad delen vi skal? Eller skal vi købe et par lastbiler, som er lidt mindre, eller et eller andet? Men det må jeg lige se på. Jeg tror, jeg har en idé, men jeg tror, vi skal have Johnny lidt med over. Det kan være, at han også har en idé med et eller andet her, så, så det bliver vi nødt til. Jeg er ved at være hjemme i mit lille firma her, og jeg tror lige, jeg kan skynde mig at få en kop mokka. Det er nok koldt, men sådan er det jo bare. Vi får drejet ind her, og det bliver vi nødt til. Vi kan lige så godt få trillet den her hele vejen derom igen. Men det var dejligt, at vi fik hentet det der træstopper der. Det var jo gratis, så det skulle vi jo kunne få en masse brædder og noget harpiks ud af. Nu kører jeg herover, og så parkerer jeg lige den her. Sådan der. Vi er lige ved at være der. Sådan der. Stopper den, hopper ud, og så trasker vi op til kontoret her. Det bliver vi nødt til. Og jeg ved ikke rigtigt med den der traktor, med hvad vi skal bruge den til mere. Jeg ved ikke, om vi skal sælge den. Men det må jeg jo finde ud af. Nå, ind på kontoret her. Sådan der. Og så skal jeg lige have fået nogle små ting, og så vender jeg tilbage. Så er vi færdige med at få rodet lidt rundt med det værste ting, og jeg ved ikke hvad her. Jeg får lige lukket døren. Sådan der. Og så skal jeg over have en lastbil herovre. Og Johnny, han har jeg hørt puste rundt her. Nå, han kommer der. Ja. Halløj, halløj. Han er kørt. Ja, det er jo fint. Ved du hvad, jeg tror faktisk, at det passer. Hvis han tager den, så tager jeg kranbilen. Så jeg stormer lige over til den her kranbil her. Nu er det min tur til at køre ind. Og vi får den lige startet. Og så kan jeg egentlig godt se, at den skal starte her service igen, den her. Nå, ej, jeg skal lige rykke tilbage i sædet her. Han har simpelthen kort benene knægte. Nå, vi skal ned til graven, og Johnny han skal ned, og hvad hedder det? Vi skal blinke. Han skal ned og køre den gravmaskine over, han skal lige vaske den også. Det kan vi jo lige køre ned og se, hvordan han gør det. Han gør det ordentligt. Så vi kører til graven, og på et tidspunkt, så skal jeg simpelthen have fat i forhandleren. Han må simpelthen kunne skaffe nogle rigtig gode lastbiler, som så vi kan få i det firma her, fordi jeg er blevet enig med mig selv om, at den jeg har leaset af ham, den der gamle spand, den får han tilbage. Og min egen, det var den der gik i stykker, det var eddermame heldigt, at det var min egen af dem, der gik i stykker nede ved graven der, med de fjeder der. Så bliver de simpelthen kørt til kirkegården, de to lastbiler, og så er det slut med dem. Eller han får selvfølgelig tilbage, og jeg kører dem til kirkegården. Og så må vi have noget nyt at køre ind, for det duer ikke, vi ikke kan få det hele til at køre her. Det skal vi have. Og vi skal egentlig også ned og have gravet lidt kul her. Fordi det skal vi have ned til en fabrik, som Johnny har været nede med det der. Ja, det har han så ikke været nede med det der nu, men det skal han jo så. Han kan køre over og tage noget med den lastbil, han lige har kørt ned her. Vi kører udenom her. Sådan der. Fordi vi skal have lavet noget på den der, det er sådan en anden slags stålfabrik, der ligger dernede. Det er noget, vi skal bruge, men det er noget, der sådan kommer lidt ud i fremtiden, så det skal man lige, det skal vi vente og høre lidt med. Og vi skal også simpelthen også grave det jord op derinde. Og vi skal også have købt en bulldozer, hvad jeg lige vil sige. Noget, vi kan få skubbet noget jord med. Det bliver vi nødt til. Vi kommer herind af, og jeg har egentlig en plan om, at skulle jeg kunne se, om den der lille gamle lastbil kan trille bare lidt baglæns herinde her måske. Så kan vi måske læse det der kalkag herom. Vi kan ikke stå oppe i den lastbil her i hvert fald. Nå, herover der har vi Johnny, kan jeg se. Han er i fulde svingehår. Det er jo dejligt. Vi kører over, så holder vi ved siden af den her gummiged her. Sådan der. Vi får lige slukket her engang, og ud af den der. Og vi skal se, hvad sker der herinde i det store, kæmpe vaskehus. Der har vi jo simpelthen Johnny inde. Han er lige inde at køre i gravsmaskinen først. Ja.
Jeg skal måske lige ind og prøve den af. Det kan selvfølgelig godt være. Ja, det tror jeg, han skulle. Nå, han skulle lige åbne den sådan der. Det er jo fordi, han skal vaske ind i den jo. Ja, hold da op. Det er også en ordentlig skovl. Han forsvinder jo nærmest oppe ved den der skovl der jo. Nå, det ser godt ud, det der knægt. Nu skal du dele med ikke sprøjte på mig. Det kan jeg love dig. Men jeg håber, det er meget godt til det der, Johnny. Ja, ja. Nå, det er godt. Vi skal ikke være så bleg for at sige noget, når det er. Nej. Du må altid gerne sige noget. For jeg snakker bare som et vandfald, for jeg ved så. Ej, nu sprøjter han. Hjælp med bomber igen. Så stikker jeg af. Nå, jeg jumper over til den lastbil herovre, fordi jeg har lige en plan med den her lastbil. Og når jeg er derovre, så er jeg tilbage. Så er vi ved at være over ved den her lastbil her. Og jeg har lige en plan. Ind i den. Jeg prøver lige at starte den. Og sindssygt, den kan dårligt køre jo. Hold nu fast. Jeg kan dårligt vinde den her. Altså, vi kan jo ikke lade den stå herude. Jeg er nødt til. Kan vi lige komme rundt derude og ramme den ved her betonklods? Ja, tak. Hold fast, den kører langsomt altså. Og jeg har faktisk lige en plan. Vi må lige trille op til herop til. Fordi det bliver vi lige nødt til. Og så tror jeg faktisk, at vi læser det her kalk af herom. Så kan vi altid lige grave det op med selve, hvad hedder det, gummikæden. En af de andre der. Det gør vi lige. Og der kommer her Johnny, kan se. Åh, delen, den ser ud til at være blevet flot, den der. Hold nu fast, mand. Man kunne egentlig godt have taget den der trækker med ind igennem vaskeren også. Hvad er det også? Sådan der, det ser godt ud. Det er perfekt. Og jeg tænker, at hold fast, det tager jo 17 lange og 17 brede at køre den her lastbil. Jeg kan godt se, at de der fjeder der, de har det godt nok dårligt. Og klampen, den er bare trykket på bunden, og der sker ikke en meter. Ja, sådan er det jo. Det må vi jo jeg tror altså bare, jeg parkerer den lige her, fordi så må jeg simpelthen ikke, jeg kan få læse det her af her. Og vi kan også lige køre rundt om hvordan. Jamen, det er lidt bedre. Ja, det kan jo dårligt trække det her. Altså, det kan jeg godt se. Det duer jo slet ikke at have sådan nogle lastbiler, når man har sådan en stor firma. Og tingene ikke fungerer her. Så vi gør det her. Det her, det kan vi egentlig bare læse af midt ude i det hele. Så det gør vi lige. Vi stopper her. Og så får vi lige læse det her af imens. Og så går jeg lige ud og kigger her. Og det går jo fint nok, kan man sige. Ingen problemer der. Jeg vil hoppe ind i den. Så vil jeg stoppe den. Og så har den simpelthen fået læst det hele af. Det var dejligt. Nå, men det her dejlige, fine kalk her, det må vi jo få læst med gummigeden på et tidspunkt. Og ja, sådan er det jo bare. Jeg tænker på, at klokken den er 11:38. Og bare lige for at overraske Johnny, så synes jeg, vi skal holde fyrsten. Fordi jeg tror faktisk, han er godt af at komme hjem og få. Ja, det ved jeg ikke, hvad han skal lave weekenden. Der rager selvfølgelig ikke mig, men sådan er det jo. Jeg synes, vi skal have tidlig fyrsten. Og så kan jeg jo ellers sætte en plan i værk. Jeg ved ikke, om han stadigvæk kører rundt derovre. Kan vi se nu ind gennem træerne derovre? Og han er ved at køre den af, kan jeg se. Og det er fint nok. Nå, så kan jeg lige kravle ind på mit kontor herover. Og så kan jeg egentlig lige forordne noget, så kommer han tilbage. Og så vender jeg også tilbage. Så vi ses lige om et øjeblik. Så fik vi lige ordnet nogle ting, og der kan jeg se, at Johnny han kommer og gør over. Det var da dejligt at se. Hold nu fast, mand. Jamen dog. Og ja, det var dejligt at se, at han kom der. Så må vi se, hvor han stopper. Han stopper nok herovre. Så må vi lige over til ham. Vi må lige over til ham. Sådan, og han kører pænt på plads og holder. Sådan skal det være, mand. Sådan der, så kommer han nok lige over. Han har slukket rotorblinker. Det er fint, ja. Sådan, Johnny. Du fik det kørt over, eller hvad? Ja, det gør jeg da. Ja, og den så også pænt vasket ud, den der. Det må jeg nok sige.
Jeg har været hentet den der skod, gamle skodlastbil, og så er jeg helt katten af derovre. Fordi vi kan ikke lade den stå og holde derovre, jo vel? Nej, det kan vi. Så må vi jo bare læse med gummigæld på et tidspunkt, jo. Ikke? Men klokken er lidt i 12, og det er fredag. Og ved du, hvad det er så? Ja, det ved jeg. Så skal vi have tidlig fri, Johnny. Ja, uha, uha, uha. Men Johnny, inden at vi triller hjem til firmaet, og det kan vi jo gøre lige om lidt, så tænker jeg, at på mandag, når du kommer, så har jeg en kontrakt til dig, hvis det var noget. Ja, vil jeg rigtig gerne. Ja, og så kan du lige få lov at læse den der kontrakt igennem, når du kommer på mandag, og så skal jeg selvfølgelig have en underskrift, og du får selvfølgelig en kopi af den, og så kan vi jo se, om du kan godtage, hvad der står i kontrakten, og med løn og alt sådan nogle ting, og arbejdstider, og hvad der ellers er, ikke? Ja, ja. Så det håber jeg. Skal vi aftale det? Ja, ja. Det er bare super. Jeg tænker på, hvad vil du køre hjem i? Vil du køre hjem i den lille, eller vil du tage den store der? Ja, bare den der. Nå, okay, så tager du bare den der. Men ved du hvad? Kan vi ikke bare sige, at vi ses mandag morgen? Ja. Klokken 6, sharp, i firmaet derhjemme. Ja. Det er bare dejligt. Og så er det godt, du er kommet tilbage, ikke? Ja, det synes så tøf du bare ind til den skane, og så bare drøn det ud af. Ikke? Jamen, det gør jeg. Det er super. Hej. Vi ses. Hej. Jeg skal lige herover, for jeg skal lige noget ind. Nu kører han der. Det er dejligt at se, at han kører, så det er fint. Men jeg har faktisk tænkt mig at få rundet af her. Det er blevet fredag, og han er på vej hjem, og så kommer jeg lige om lidt. Og jeg håber, I har nydt afsnittet. Vi vender selvfølgelig straks tilbage med entreprenøren, når det bliver mandag morgen. Hej hej!